Så kører vi lige med en take one på Harsten her. Med et par cykelbasser. Med en Holby, egen højperson. Henrik Skovgaard. Og ham selv. Og så har vi en Jan Dyrvig. Og hvad siger vi til det? Indtil videre? Fedt? Hårdt? Lidt knøllet. Nu skal jeg lige op og få en kommentar på Dyrvig her. Ja, Dyrvig! Hvad siger du til det? Bare hold op på bolden, så får det sikkert fint. Jeg synes egentlig, jeg er super ben. Det ser fandme god ud. Det er sådan for mig noget, der tager lang tid. Det passer jo meget glimrende. Det midtfynske, nej det er det jo ikke engang, det fynske dieselkraftværk. Ja. Og det spænder. Se benene. Og så til dagens anledning på cykelbasbukser. Det er smukt. Det er smukt. Og så oven i købet. En lille siver. Yep. Jeg får lov at trække det.